trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Halløj. Hvorfor er du her? Jeg fulgte efter dig. Jeg synes, vores samtale skulle fortsætte. Jeg synes, det var lidt kort. Okay. Hej. Er det så her, du bor? Ja. Eller, jeg er egentlig mest her, men man kan sige, hele øen er jo egentlig der, hvor jeg bor. Jeg kan godt lide det her sted i hvert fald. Jeg kan godt lide hele Tafuf. Jeg redder tit rundt med mine rytter jo. Ja. Jeg elsker også at galoppere med flokken. Tænk det nok. Men kender du potato og lemon? Jeg kender i hvert fald potato. Eller også lemon faktisk. Begge to er i flokken. Lemon er sammen med mesteren over i Epona for at hente en kartoffel og en ko. Jeg kender ikke det her sted så godt. Jeg ved ikke, hvad jeg vil lige have brug for. Men, klarer han det godt, eller vi er nemlig gamle venner, eller ja, gamle i hvert fald. Nå, altså Potato, han bliver den næste mester. Det er også derfor, hans datter Angel ikke må være sammen med en ridhest. En ridhest? Fra sig af fuldbogen? Ja, tror jeg i hvert fald. Jeg er ikke helt sikker. Hvad er det så ud? Den er magisk. Jeg tror, den er sådan en lille brun-agtig farve, når den ikke er magisk. Sådan lidt brun-agtig. Nå, jeg kan lige kigge på det. Måske lige tage en snak med ham. Ja. Siger han, at han skal lade mig måske holde sig væk eller sådan noget. Ja, det er godt. Men er det noget slemt med at snakke med rideheste? Hvad med mig? Det er bare, hvis mester, han kan ikke lide rideheste. Og fordrager dem, så... Så ikke hvis du bliver en rødhest, vil han have dig også? Ja, altså hvis man snakker eller er sammen med nogen, en rødhest, så bliver man smidt ud af flokken. Så hvis jeg var en vildhest, så gad der ikke at ske noget. Altså ikke fordi jeg vil eller er... Derfor jeg er en vildhest. Wow, det er virkelig interessant. Må jeg rykke lidt til dig? Ja, det må du godt. Oh my god, jeg kan ikke tro min far. Hvad i? Daydreamer! Hvad? Den rytterhest! Jeg burde gå... vi ses i morgen. Ja, vi ses. Hvad laver du? Nå, jeg går bare en tur. Jeg kan ikke sove. Nå, okay. Jeg sover videre. Det gør du bare. Jeg håber ikke, jeg kommer for sent. Der er Braveheart. Hvad laver hun her? Anders! Goddag, søde Anna. Hej, skat. Går det godt?
Ja, hvad med dig? Har du vundet en masse medaljer? Det er lang tid siden, men ja, vi har vundet en masse og spist en masse cheeseburger. Eller nej, ikke Maximus, han kunne ikke finde på sådan noget. Han har fået masser af proteiner jo. Det ser også ud til, at Braveheart hun er kommet for at sige hej. Ja, det er jo godt. De har jo også fået et følge jo, for lang tid siden. Så det er jo virkelig godt. Ja. Det er jo spændende. Går det godt med det følge? Det er jo en hængst, har jeg hørt. Ja, den hedder Brave Blood. Wow, det mener om moderens navn. Ja. Som hedder... Hvad er det? Braveheart. Nå, Braveheart. Det er lang tid siden, du. Men, ja. Så, hvor bor de der heste? Herinde? Ja. Det er ret hyggeligt, hva'? Ja. Så kan vi komme ind for vores cheeseburger. Har du også te? Ja, selvfølgelig. Åh, du vil ikke, jeg kan lide, hva'? Ja. Nå, men lad mig høre lidt om dig. Hvordan går det med dig? Det går faktisk ret fint. Det er jo altid godt at høre, hva'? Maximus, det er virkelig godt at se dig. I lige måde, ja, det er så lang tid siden. Evigheder. Oh. 2 år, jeg kan ikke tro det. Ja, det er blevet fordoblet. Ja. Men du så gør du som altid. Tak, i lige måde. Men hvad med Brave Blood? Han var lige derinde, men du skal ikke forstyrre ham, han sover. Wow. Det er virkelig min søn. Oh, gud, jeg har været der. Fra starten af. Oh, men jeg ved, at Braveheart har vokset. Han er ret godt. Det er Braveheart selvfølgelig. Og han er selvfølgelig også all mange ting for Braveheart af. Nå. Bare se. Hans øjne. Hans mag, den der også. Maximus, du vækker ham. Jeg kommer. Hey, what up? Hvem er du? Hey. Jeg er din far. Hvad? Min far? Ja. Maximus? Mhm. Så du vendte hjem, endelig? Jeg rejser. Snart. Hvor kom du herhen? Jeg vil gerne se dig. Hold op. Det var ikke noget, jeg forventede. Hvor tidligt er det? 3 om morgenen. Wow. Skal vi ikke gå en tur? Jo, det lå vel fint. Så jeg tror, vi kan stoppe her. Okay. Det er som en god idé, hva'? Mm. Wow. Det her ligner faktisk et ret godt skjulested. Der skulle ikke få nogen gode idéer. Bare rolig. Men der er bare en ting, som siden at jeg fortalte, at min far var andre steder hen, og ligesom ikke kunne være her. Jeg bare ved, hvorfor var du ikke alle de år? Jo, da din mor fortalte mig, at hun var gravid, havde Anders booket en dressurtur for os helt langt væk uden for Jorvik. Kan du gerne det? Nej. Men for gjorde du ikke sådan noget ved det? Jeg havde ikke noget valg. Ikke noget valg? Hvad snakker du om? Du har altid et valg. Man har altid et valg, okay? Du kan godt have gjort lidt eller et eller andet, så at den ikke skulle til noget dressur konkurrence, okay? Jeg gider ikke det her. Nej, Brave Blood.
Hvad fik jeg lige sagt? Nat eller en morse eller... Gud, Maxim stadigvæk er. Eller min far. Mor? Ja, Frederik? Er far stadig? Nej, han tog afsted i morges. Sagde han ikke farvel? Jo. Det gjorde han. Nej! Jamen, er det jo ikke mit yndlingsbarnebarn, Brave Blood? Brave Beauty. Hvad er der? Pigeproblemer? Nej. Jo. Nå, hvem er den heldige vildhest? Vildhest? Hvordan? Ja, det er Angel. Nå, er hun sød? Ja, hun er hele pakken. Nå, det kan være, jeg snart bliver oldemor. Bedstemor! Undskyld. Men jeg ved ikke engang, om hun kan lide mig. Hvis det er dig, så er jeg helt sikker på, hun kan. Tror du? Ja. Tak. Angel! Angel! Brave, hvad laver du her? Hvor er din far? Han er til møde, fordi mesteren er kommet tilbage. Okay. Hvad laver du? Okay, kom med mig. Hvorfor? Forklar det senere. I can help you out.